Hej alle sammen. Tusind tak for sidst for Young Praise. Jeg vil bare minde jer om, at når du kigger på et kors, ligesom den her, husk på, at Jesus elsker dig. Du er stort værdi i hans øjne. Og hans død betyder liv for dig. Kærlighed og liv. Husk på det. Liv på det. Amen.